Alt det grønne her ser måske fredeligt nok ud, men planten er et farligt bæst og koster farligt mange penge. Bjørnekloen, for det er den, vi taler om, den har man uden held bekæmpet i årevis, for den kvæler andre planter, og saften fra den kan give kraftige forbrændinger på os mennesker. Men nu har flere kommuner taget en simpel, effektiv og billig løsning i brug. Sådan. Vi vil lige dække på, så den ikke smutter. Endelig noget, der er så simpelt og bare virker. Den dræber, den er nærmest umulig at slå ihjel, og så giver saften vabler og udslæt. Vi har faktisk bekæmpet med stort set alt, hvad vi kunne komme i tanke om. Det har været hvidløg, det har været rødstikning, skærmkarpning, opgravning, slåning, you name it. Skov- og landskabsingeniør Lars Stelps Mortensen fra Aalborg Kommune og Ole Hansen er de seneste måneder blevet en del mere optimistiske i kampen mod bjørnekloen. Så brætter vi lige lidt ud. Sådan. Her i Østerådalen har den nye metode været i brug i nogle måneder. Jamen, det gør vi for at lukke af for sollyset. Så får planterne ikke noget lys, og når de ikke får noget lys, så dør de. Simpelt. Den nye metode betyder, at bjørnekloen en gang for alle forsvinder. Samtidig er løsningen både natur- og miljøvenlig. Hvis den er en rigtig god metode, så er det jo, og den er billig til lige, så kan vi jo håbe, at der er rigtig mange, der vil tage den til sig, og kan bruge den rundt omkring. Og det betyder, at vi så samlet set kan blive af med mange flere bjørnekloen. 8 kommuner i hele landet har taget den nye metode i brug. Og alene i Aalborg Kommune bruger man 3-4 millioner kroner om året i kampen mod den grønne kæmpe. Det er rigtig mange penge, vi snakker om. Altså, hvis du ganger Aalborgs størrelse op, hvis vi siger, at problemet er nogenlunde lige stort overalt i Danmark, så snakker vi altså et beløb på 150 millioner kroner eller sådan noget. Og det er altså også en slags penge. Tilbage i Østerådalen i Aalborg er Lars Stelps Mortensen og Ole Hansen i gang med at fjerne plastik på et område, der blev dækket til for 1,5 måned siden. Det er, som det skal være. Det må man sige. Succes. Ja, bjørnekloen kan blive op til 3 meter høj, og stænglen kan blive op til 10 centimeter i diameter.